Nattergalen. Kejseren af Kina var meget rig. Han ville altid have det bedste af alt. Hans palads var lavet af fine hvide sten, taget af det pureste guld. Haven var fuld af smukke blomster med sølvklokker på. De kunne høres, når det blæste. Kling, klang, kling, klang. Haven var meget stor. Den var så stor, at kejseren aldrig så det hele. Han så ikke den lille brune nattergal. Den boede i et træ. Men andre folk lagde mærke til den. Gartneren så den hver dag. Han nød at høre den synge. Sangen fik ham til at smile. Chip, chip, chippeli chip. En dag sad kejseren og læste om sin smukke palads. Der stod: haven er fuld af klokker. Det lyder smukt. Kejseren blev glad. Men så læste han videre. Der stod: men det bedste er nattergalens sang. Hvorfor har jeg ikke hørt om den? Sagde han surt. Bring den herop. Den skal synge her nu. Tjenerne kom aldrig i haven. Derfor kendte de ikke nattergalen. Men det turde de ikke sige højt. De søgte i hele haven. De ledte på jorden og bag buske. Til sidst måtte de spørge gartneren. Jeg kan vise jer nattergalen, sagde han. Følg mig. De gik og gik. Så hørte de et kvæk. Der er den, råbte en tjener. Nej, stenfrø i søen, sagde gartneren med en smil. Lidt efter hørte de et højt mu. Der er den, råbte en tjener. Nej, det er en ko på marken, sagde gartneren. Han var lige ved at grine. Til sidst kom de til et træ. I det samme hørte de nattergalens sang. Chip, chip, chippeli chip. Da den var færdig, blev der klappet. Lille fugl, kejseren ønsker, du skal synge i hans palads, sagde de. Min sang lyder bedst her i haven, sagde fuglen. Men jeg kommer. Så fløj den med dem op til det fine palads. Kejseren blev skuffet. Han havde troet, det var en smuk fugl. Men da den sang, blev han helt fortryllet. Chip, chip, chippeli chip. Kejseren blev meget glad for den. Han gav ordre til, at den skulle blive og synge for ham hver dag. Nattergalen fik et bur af sølv, men den savnede livet ude i haven. Snart var den berømt. Selv Japans kejser kom for at høre den synge. En dag ankom der en stor pakke. Til kejseren af Kina. Her er en nattergal, der er endnu bedre, fra kejseren af Japan. Inden i var der en anden nattergal. Den havde fjer af guld. Dens øjne var lavet af rubiner. Når nøglen blev drejet, sang den næsten som den lille brune fugl, men kun næsten. Tralala. Det var altid den samme melodi. Tralala. Kejseren var meget glad. Han var så glad, at han helt glemte den lille brune fugl. Den fløj væk, og ingen lagde mærke til det. Den gyldne fugl sang hver morgen. Tralala. Og hver aften. Tralala. Men en dag kunne den ikke synge mere. Det sagde kling, klang og kadunk. Der var gået noget i stykker indeni, og ingen kunne finde ud af at lave den. Nu længtes kejseren efter den lille brune fugl, men ingen kunne finde den, heller ikke gartneren.
Så blev kejseren syg. Ved hans seng stod gudelfuglen, der var i stykker. Der var mørkt og helt stille hos ham. Lægen sagde, at han var lige ved at dø. Pludselig blev rummet fyldt med en fuglesang. Det var den ægte nattergal. Chip, chip, chippeli, chip. Den havde hørt, at kejseren var syg. Nu var den kommet for at synge for ham. Den sang så smukt, at lyset kom frem. Kejseren blev glad, og han fik det bedre og bedre. Chip, chip, chippeli, chip. Snart var han rask igen. Jeg er sikker på, at det er nattergalen, der har gjort mig rask, tænkte han. Bliv her, bad han den lille fugl. Du kan få et bur af guld og en masse tjenere. Jeg kan bedre lide at bo i haven, sagde nattergalen, og så fløj den sin vej. Kejseren blev meget ked af det. Han bad gartneren plante et træ under sit vindue. Det vil minde mig om nattergalen, sagde han. Træet blev vandet hver dag. Det blev større og større. En dag hørte kejseren noget uden for sit vindue. Han kiggede ud. Chip, chip, chippeli, chip. Han blev meget glad, da han så 2 nattergale. De var ved at bygge rede. Og når de sang, blev alle i hele paladset glade. Kejseren mest af alle.